Nu er det, at det hele det går løs her. Har I en lille smule sommerfugl i maven? Nej, overhovedet ikke. Vi er blandt venner. Det er alumner, det er vores egne folk, det er en stor familie. Nej, ikke spor. Kun glæde. Men det er et kæmpe stort arrangement alligevel. Der er meget, der skal gå op. Det er et enormt arrangement. Og til alt held er der en masse mennesker, der hver fylder deres lille brikke ud. Og nu håber vi andre bare, at vi også fylder vores brikke ud i den her sammenhæng. Ja, man gør det jo andre steder i verden. Og vi vil godt slå alle de andre. Og det gør vi sådan set med 4.500 her. Nu mødes I igen til den her alumnefest. Hvilke forventninger har I til sådan en dag her? Ja, det er blandt andet at møde gamle kolleger, og så se, hvordan DTU har udviklet sig. Høre lidt om de nyeste ting, der forskes i. Har du nogle erindringer fra dengang, nogle gode anekdoter? Nej, jeg har en god erindring her, for min kone og jeg traf hinanden, da vi læste her i sin tid. Så vi jeg er maskiningeniør, og min kone er kemiingeniør. Jeg gik her 4,5 år, og det var 4,5 gode år, som har haft stor betydning for mig i mit senere virke. Nu er det for mit vedkommende over 10 år siden, jeg sluttede herude. Og jeg havde da savnet den gamle klasse, og kunne godt tænke mig at se de gamle klassekammerater. Så jeg synes, det var en mægtig fin idé, de havde fået der. Jamen, jeg blev glad, fordi så kunne jeg møde nogle af dem, jeg studerede sammen med, så jeg blev egentlig glad og meldte mig til næsten med det samme. Først så tænkte jeg, at det var da et sjovt reklamearrangement, men så tænkte jeg, at det er jo egentlig meget positivt, for hvornår får man egentlig selv en anledning til at se dem, man sådan ikke kender særlig godt, men alligevel kender og godt kan huske. Så da jeg sådan på vej ud, tænkte jeg møder nok ikke ret mange, men den halve time, jeg har været her, så er jeg vel helst på de første 8 stykker, som jeg tænkte, gud ja, dem har du også kendt. Og det er enormt berigende. Det jeg så glæder mig meget til, det er, at vi er jo 40 års jubilæum i år og møde mine kolleger, og det har indfriet mine forventninger. Jeg har mødt 10 meget spændende mennesker, som vi har haft store oplevelser med. Dette er overvældende. Jeg synes, jeg har været heldig at opleve meget i min tilværelse, men det her, må jeg sige, det har jeg ikke prøvet før. Nu er vi jo alle sammen teknologibegejstrede, og der er allerede en, der minder mig om, hvad jeg skal sige. Det ville være en god idé at slukke mobiltelefoner. Altså, en enkelt en kan jo være i orden, men 4.000 på én gang, det er måske lidt rigeligt. Mange tak for velkomsten. Det er en meget stor glæde for mig at være til stede her i dag og deltage i fejringen af DTU's 175 års fødselsdag. Og jeg vil starte med at ønske alle et stort, stort tillykke med dagen. Det er jo rigtigt, som rektor sagde, at jeg er ikke uddannet ingeniør. Og dog vil jeg sige, når jeg betragter de bygningsværker, jeg har stået fader til på Christiansborg, brobygning, håndtering af kraftige elektriske spændinger, så vil jeg sige, at der stilles næsten de samme krav i min branche, som man gør til ingeniører. Men jo er blandt fagfæller, det er jo ikke sikkert, at I ser på mine bygningsværker med samme beundring, som jeg selv gør. Er det sådan, at du ser andre formål med sådan et arrangement her, end bare det, at man hygger sig sammen og får jo nogle fadøl? Jamen, jeg er meget glad for dette arrangement, fordi jeg har følt, at Danmarks Tekniske Universitet igennem mange år bare har været en institution, som har levet deres eget liv. Når man har forladt universitetet som civilingeniør, jamen så er man begyndt et nyt liv, og der har ikke været nogen forbindelse. Jeg føler nu, at med det initiativ, der er taget, har man mulighed for pludselig at få en lang række ambassadører, som kan medvirke til at promote livet på Danmarks Tekniske Universitet. Og jeg synes, det er spændende at komme tilbage og se det. Jeg tror, der er
Der er rigtig gode udviklingsmuligheder, hvis staten vil gå ind og rent udsagt sætte de penge til, som der skal til, og så også vil skabe den dynamik herude, som nogle gange kan være et problem i sådan et forskningsmiljø, nemlig at binde det, der bliver snakket om i dag, erhverv og forskning. Det er jo ikke altid noget, der går hånd i hånd i Danmark. Det gør det i USA, men ikke herhjemme. Og det er længe siden, jeg har været her, så jeg har mødt utrolig mange, som jeg ikke har set i rigtig mange år. Og det er ganske interessant at høre, hvordan det går dem. Så det er sådan den der gamle jubilæumsfest umiddelbart. Men der er der også nogen, som man får lige hils på og siger, at det er måske lidt nemmere at snakke sammen i næste uge, næste måned eller om et halvt år. Fordi man finder jo lige ud af, hvor er de henne og så videre, så videre. Så det er jo sådan et helt lille netværk. Det er det. Hvad tænker du, når du ser denne her nye og meget store institution i forhold til det, du selv gik på? Ja, det er jo en drømmefabrik, det her, må jeg sige. Man kan også for eksempel kigge ikke bare på ingeniørernes interne kultur, som jeg ikke har forsket så voldsomt i, men på deres billede, deres image, den måde, man opfatter ingeniører på i et samfund som det danske. Ingeniørernes historie er en historie om kulturheroer, som gik hen og blev til Dilbert-nørder. Det er en meget interessant historie, som siger meget om samfundet, og betragteligt mindre selvfølgelig om ingeniørerne. Hvad synes du om det? Er ingeniører nogle nørder? Nej, men altså, nu var det mere sådan interessant at høre hendes forklaring på, hvorfor vi var endt med at blive nørder. Netværk har egentlig også været en stor del af i dag. Jeg havde egentlig ikke lige forestillet mig det fra starten af, men vi så nogle kollegaer, der fandt sammen, fordi de tilfældigvis havde brug for hinanden. Og jeg har da også fundet en til studiejob i dag formentlig, så nu må vi se. Det er jo pragtfuldt. Det er jo fantastisk. Vi kan både komme her og vi kan mødes. Selvom man dimitterer fra en vis årgang, så har man jo haft berøringsflade med en masse mennesker, og dem kan man møde igen. Ydermere så har vi en mulighed for at netværke lidt. Så det er et stort stilet arrangement. Man kan jo selvfølgelig sige, at der er 800 kilo kød, og der er cirka 500-600 kilo kartofler, der er 500-600 kilo grøntsager, og der er 500 liter sovs, så der er altså noget, der skal svinges rundt. Lad os gøre det igen. Altså, jeg synes virkelig, det har været altid.